Min navn er Peking Bangstang, og jeg har dejlig kinesisk restaurant Kung Pung Lao. I dag har vi dejlig billig slangetandsuppe med mos, dyppet friture. Nam nam. Og nu kommer Dagens Lykkekage. Ding ding lao li Hong Kong Donkey Kong ni hao. Og det betyder, hold dig langt væk fra Ringvejen ved Køge. Det var Dagens Lykkekage. Og sådan!